Vågn op, makker. Det er gåtid. Jeg er vågen. Okay, Krypto. Så går vi en tur. Hør her. I har alle superkræfter. Men I er forfærdelige superhelte. Jeg har ikke set noget. Vi er jo bare en flok internatdyr, men vi er stærkere, end du tror. Jeg er den eneste, der ikke fik nogen superkræfter. Superkæledyr! Aktiver! Undskyld, du var ved at sige... Hvor meget har du fået at drikke? Jeg drak 2 toiletkummer og et bidet. Også et bidet.